udgangspunkt var det en mærkelig oplevelse at sige lean arbejdsmiljø. Hvad har det med hinanden at gøre? Men det viste sig jo hurtigt, at det har rigtig meget med hinanden at gøre, fordi medarbejderne er nødt til at være meget mere involveret i lean-processen. Kan ikke bare stå og passe sig selv ved en maskine. De skal involveres hele tiden på alle niveauer. Og den proces har været lang jo, men også rigtig udbytterig, fordi vi har jo i den grad indset, hvor vigtigt det er at have arbejdsmiljø på agendaen. Altså det indgår som en helt naturlig del af vores virksomhed i dag. Ja, godmorgen. Skal vi starte? Tim? Formålet med vores kontrolrumsmøde, det er at have et forum, hvor man har mulighed for at komme med sine problemer i forbindelse med produktion. Det kan være ledelsesmæssigt, det kan også være tekniske problemer. At man har et sted, hvor man kan stikke fingeren i vejret og sige, at jeg har brug for hjælp. Så der skal vi have koblet jer to sammen, ikke? Ja. Michael og Ole, det er godt. Fint. Vores produktionsplanlægning er vel efterhånden nede på i hvert fald dagsbasis, hvor den før var måske på ugebasis. Fordi vi hele tiden skal omstille os efter skiftende kundekrav, eller et værktøj, der måske ikke lige er klar, der skal laves noget på. Og så er vi nødt til at disponere om. Og det kræver i den grad samarbejde på alle niveauer. Vi er meget mere med i beslutningsfaserne her nu, end vi var for år tilbage, og kan komme med gode idéer og sådan noget ud fra vores erfaringer. Vi er her ikke bare for at arbejde. Vi føler ligesom mere det er vores fabrik, end det bare er Linimatic. Vi har en meget stor åbenhed om det, vi laver. Og det er også en fordel, fordi så er der ikke så meget med, hvem er i hvilken position. Vi får lavet tingene, og alle ved, at det er vigtigt, fordi kunden har sagt det. Så vi er blevet meget mere kundeorienteret, blandt andet ved at fokusere på arbejdsmiljøet. Det er vigtigt at være åben og gennemsigtig, fordi det giver medarbejderen en ro. Altså det giver et arbejdsmiljø, der er transparent. Der får vi besøg af en gruppe folk fra virksomheden. Vi kan med sindsro invitere en ny tysk kunde herop. De kommer rundt og ser fabrikken, og så oplever de jo det, vi har sagt til kundemøderne. At vi har den her åbenhed, vi har den her fleksibilitet, vi har engagerede medarbejdere, vi har styr på miljøet og dermed på kvaliteten. Så et godt arbejdsmiljø, det giver nye kunder. Så rigtig god arbejdsmiljø.